Nej, det er Benjamin, og jeg vil vise jer, hvordan man installerer en mod, CJB mods, og det er til beta 1.7.3. Jeg har taget min .minecraft ud på skrivebordet, men jeg vil vise jer, hvordan man installerer den. Du åbner den, ja, og så trykker du på bin, Minecraft, åbn med, WinRAR og send zip. Men der er to filer, du skal bruge. Den fil og den fil. Jeg bruger lige modloader først. Den sætter den og det. Og yes. Husk altid at slå slet METAINF. Slet altid den. Så tager vi alle filerne fra modloader, trækker over i og trykker OK. Så bliver alle filerne overført. Så lukker vi modloader. Så tager vi den der CJB mod 123. Så trykker vi på den der hedder put in Minecraft jar. Den dobbeltklikker vi på. Så tager vi alle filene derfra og trækker over og trykker OK. Så går vi tilbage. Så er der en der hedder put in folder. Den dobbeltklikker du på. Så lukker du Minecraft jar. Og du åbner den der bin folder og går ind tilbage. Så tager du mods og trækker over. Og så dobbeltklikker du på resources på begge filer. Og så trækker du bare den der new sound over, trykker OK. Så lukker du begge to. Så går du ned, trykker procent af data procent, trykker enter. Gør den sådan her. Så skal jeg tage den der. Tager fat i Minecraft, trækker over, lukker, åbner Minecraft igen. Og så er den så godt som installeret. Det er en af de hurtige måder. Jeg trykker bare ind. Nu skal jeg vise jer, hvordan den lurer, hvis I vil have det. Men husk at leave a comment below. Der er en musler, der var en ny. Så er du vejen, hva'? Hold kæft, det er jo lige nu. Og hvis du trykker Y, så kan du se alt det der er her. Det er mod minimap, chat. Ja. Der er lige true. Sådan, world, thunder, water, true. Nigga. And turn it off. Fly. Går vi ind og kan vi sætte den til true.
Nej, den tager vi på daglig. Den der tager vi på shift, space. Den sætter vi til 10. Og sådan her. Og så og jeg kan slå alt langvejs. Jeg står bare og slår lige nu. Så trykker jeg Ø, så trykker jeg på Item Spawner. Item Spawner, nu tager vi lige så tager jeg bare no. Og jeg slutter min video med at hoppe ned.